Vi er så er der fly. Vi er på vej ned til til Ruskercenteret, fordi at vi skal ned og have lappet Frejas dæk. Det jeg prøvede at pumpe op i går, det er fedt ud. Jeg tror der er gået hul i det, må vi få det lappet eller købe en nyt slange eller hvad man gør. Så den er helt flad nemlig, som I kan se her. Det ved jeg faktisk ikke om I kunne se. Men jeg har lidt hissig, fordi at jeg havde regnet med, at jeg kunne nå få en pakke. Den der pakke, der var lidt af moms og told, og jeg ved ikke hvad. Hvor den blev sendt for en måned siden. I morgen, eller var det i overmorgen, den blev sendt for en måned siden. Jeg har stadig ikke fået den, men de sagde sådan, at den burde komme i dag. Så jeg håber lidt, at den står ude foran min dør, når vi kommer hjem. Pakken. For nu tager vi nemlig over for at lappe hjulet her. Og når vi har fået gjort det, så tager vi over til min mormor og morfar. Ja, det er det, der er planen. Så lad os lige komme ud med skraldet først. Og lad os så komme ned og hente bussen. Nå bussen. Hun fanger Pokémoner. Og de havde ikke nogen slanger derinde før om uge 1 milliard eller sådan noget, så jeg gider simpelthen ikke bestille noget hjem og vente i flere uger, før jeg kan få det. Så de prøver at putte noget luft i, men det ser ud til, at den allerede er sådan flad igen. Så jeg tror, slangen inde i er kaputski, så vi på en eller anden måde skal finde sådan en lille slange. Så jeg har et andet gæt, for jeg tror ikke en cykelhandel har de slanger der, så nu prøver vi at gå op til, hvad fanden er det, det hedder, der ligger sådan en anden børnebutik heroppe. Og så må vi se, om de har dem. Det har de nok ikke, men nu kigger vi. Og hvis de ikke har det, så må vi gå til en cykelsmed og så få den lappet, indtil vi kan få en rigtig slange igen. Fanden er for irriterende det her. Lige nu der kører den nogenlunde, men jeg kan se det allerede, sådan er begyndt at blive lidt mere flat. Jeg skal lige ind i Ruskercenteret og købe kabel. Nu til den der monitor der, jeg forhåbentlig får i aften, hvis den står der. Jeg får den i hvert fald forhåbentlig snart. Hvorfor har ingen butikker noget som helst? De her, de havde kun en adapter, der vi kom til at fylde halvdelen med kamera. Så prøver vi at se, hvor overpriced det kabel er derinde. Der var en Squirtle inde i Ruskercenteret, men jeg kunne ikke finde ham. Vi gik lige lidt rundt, men vi fandt ham aldrig. Han flygtede til sidst. Det lille møgdyr. Nu er vi på vej ind i Elgiganten. For at se, om de har det kabel derinde. Det skulle koste 300 ind i klik, fordi det var Sonys eget mærke. Det gider jeg satme ikke give for det. Det gør man simpelthen ikke i her, okay? Nu ved vi godt, hvor det her det fører hen. Jeg skal bruge det kabel, jeg skal. Hvis de ikke kan fikse det, så må kære børn kunne det på en eller anden måde. Jeg vil gerne sige, at hvis I nogensinde skal købe noget, så gå i Babysam. Jeg fik helt nyt dæk på gratis. Jeg ved ikke hvorfor, men det fik jeg, så der er et helt nyt... Der er helt nye fælge på vognen, og så masser af luft i. Så den kører som en drøm nu. Så ja, nu skal vi op og bruge alt for mange penge på et lortekabel. Og så skal vi afsted, for nu har vi fandme brugt for lang tid på det her rende rundt. Helt seriøst, det gør. Nu har jeg købt det her fucking Sony-kabel. Altså, jeg er 100 på, at jeg kunne købe et, der var tre gange billigere, som er lige så godt. Men nu har jeg bare købt det, fordi jeg er nødt til at have det fucking kabel. Og de sælger det ikke i Power, de sælger det ikke i Elgiganten. Altså, det kan godt være det. Jeg ved det ikke, det tror jeg ikke. Jeg tror simpelthen ikke. Den der, det kabel der, det har kostet det halve af det, den monitor, den har kostet. Ja. Ja. Ja, ja, så her. Så kommer vores pussy. Så er vi på rette vej igen. Dækkene er fikset.
det der kabel var for dyrt, men fik det købt. Og så er vi bare på rette vej. Nu var jeg også mor og morfar. Men ja, jeg tænker, at... hvad er det, jeg tænkte på? Kan jeg ikke huske nu. Og nu kan jeg huske det. Det er, at klapvognen her, den kører som smør. Altså, jeg tror ikke... Det er, fordi vi fik også lige fyldt luft i det andet dækker. Og jeg tror virkelig, det har trængt til det, fordi det er bare sådan... Jeg kan bare sådan skubbe det med sådan med én finger. Nu kan jeg bare køre sådan Freja og alt det med, vi har med. Hvor før der skulle bare tæve den afsted. Så det er måske meget godt lige huske at få fyldt luft i, har jeg fundet ud af. Vi får bare hjem. Freja sover. Vi skal op og tage bussen. Det var lige en banegården. Så er vi fremme med bussen. Nu håber jeg fandme ned med... Og jeg har stadig kablet. Jeg har kablet dernede. Nu håber jeg sagde sådan bare, at der er kommet... hvad hedder det? At pangen den er kommet. Det er spændende. Nu er det sandhedens team. Står pakken der? Eller gør den ikke? Jeg håber så meget, den står der. Så det kan komme nu for helvede. Bare stand mig for en gang skyld. Jeg ringte ind til Post Danmark i dag og fik at vide, at den var stod så afsendt i går, så jeg nok ville få den i dag. Hvorfor min pakke så ikke Post Danmark? For helvede, mand. Jeg har kun givet 160 kroner i gebyr, så det er også fint nok, det lige tager et par dage ekstra. Og jeg tror, jeg vil slutte vloggen af her for i dag. Jeg får bare ud med skrald, og så når jeg kommer ind, så skal jeg lige få lagt den der vlog op. Jeg lavede for noget tid siden til Spørg Kasper-kanalen, så den er planlagt til i morgen. Og det er egentlig det. Og så skal jeg sove, fordi jeg er godt nok bumpet efter de sidste par dage her med at gå. Og ja, der er sket meget sådan på en dag der. Men ja... Jeg tror, det er det for i dag. Jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I så med. Og så ses vi i morgen. Hej! Okay, der var seriøst lige en squirtle. Jeg skal bare lige hurtigt kigge. Så vi lige nødt til at track den her squirtle ned. Den siger seriøst, at jeg skal gå igennem det her. Jeg gør det. Jeg har ikke nogen sko på. Okay, fuck det er dumt. Nu tror jeg, at den er her omkring. Så I hernede alligevel. Så vi prøver lige at gå derop i stedet for. Det er lidt federe at gå derop. Nej, den forsvinder sgu. Den er kraftet med dernede. Lige nu tænker jeg, fuck Squirtle, fordi der er en anden Pokémon. Hvad fanden er det, den hedder? Ens udvikling eller anden, der også lige er poppet frem. Jeg ikke har set endnu. Jeg kan ikke huske navnet på den, så nu der røg den væk. For helvede, mand. Okay, fuck det. Nu løber jeg op. Henter min mors cykel. Jeg skal fucking... Jeg gider ikke min fucking ondt i min tæer. Det her. For helvede, mand. Jeg skal fucking enten have Squirtle. Eller den anden dag, jeg kan se det nu. Plus, jeg tror kun, jeg har 4 pokeballs. Hvis ikke kun 2. Så det bliver nok umuligt at fange dem alligevel. Nu har jeg bare at finde de fuckhoveder, mand. Som det ser ud lige nu, så er Squirtle, han er smuttet. Men jeg kan stadig godt lige finde den, der jeg ikke har set. Og vi er tættere på den. Vi er kun én væk fra den nu. Så den burde poppe ind lige om lidt. Jeg kan stadig ikke huske, hvad den hedder. Kom nu, lille fyr. Så lad os gå derud og finde ham. Og så løber bitte en slange nu og dør. Lad os finde et lige. Nej, jeg laver jeg er ikke ude på Pokémon-jagt. Altså, jeg skriger, hvis den kommer længere væk, ligesom Squirtle lige før. Jamen, der kommer jo en dam her. Nej, nu.
Det er fandme rip. Så kommer han længere væk. Jeg tror, han er den vej der, så vi skal bare ind her. Jeg kan seriøst ikke komme længere. Jeg tror, hvis vi kører op, hvor vi kom fra, så tror jeg, man kan komme ind bagfra her, så kan man komme længere ind. Så har vi fundet ham nu, bare håber på, at det ikke lækker. Gæt på, hvad der skete i første kast. Jeg fangede ham, eller saveren gik i stå. Åh, mand. Nu er det bare med at åbne, og så håber han enten er her, eller man har ham i ens inventory. Hvis han er væk, så er det fucking rip, mand. Det er bare lige nu, der lækker det, bare fordi de begynder at komme på, nu han er her stadigvæk, så jeg har ikke fundet, og jeg har kun fucking 3 pokeballs, mand. Fuck, hvor det rip at bo fucking ude for byen. Kom så fang ham nu. Og løb med det der læk. Nu lækker, nej, åh, han hoppede ud. Så skulle jeg lige over, hurtigt over og hente nogle flere pokeballs. To, ikke engang et halvt minut. Og nu når jeg kom tilbage, så var det Weedle, der står her nu. Så tror jeg bare, at jeg går ind og sover, ikke? Vi ses i morgen. Tak fordi I så med.